Yo guys, welcome back to another video I got here. This gonna sound really weird, but if you're not Danish, this video is not for you because we're gonna do a lot of Danish humor in this one. So now on we're gonna speak Danish. Nico, er du klar? Ja. Spillet vi spiller er Main Street. The game is called Main Street. And as you can see... Hvorfor taler jeg engelsk? Okay, Nico, kan du ikke lige forklare os, hvorfor vores motorcykler holder sådan her? Jo, det er fordi, jeg fandt ud af, men lad prøve at løfte den. Løft hvad? Nå, ja, prøv, ja. Yep. Og så sætter vi os bare... Nej, men ikke! Ja, så falder den. Okay, jeg kappede lige mit fedt over. Okay, er du klar? Bro. What is going on? Ja, men jeg kom til at sidde på det bagerste side. Er du klar? Så blokerer du. Okay, kom nu for... Jeg må ikke sige F-ordet, fordi så bliver jeg bandet på YouTube. Okay. Fordi jeg bliver bandet? I stedet for at sige F-ordet, så bare sige board. Ja, eller freaking. Okay. Venner. Når jeg siger freaking, så er det fordi jeg mener F-ordet. Se. Det er fedt, fordi man kan være en baby og køre motorcykel. Der kom mit fætter. Jesus. Og ja, det er sådan en RP der. Det er derfor, vi hedder David og Daniel. Thanks, bro. Are you serious, right? Nej, bro. Yeah. Ui, der var kommet en bil. Okay, Jesus. Skal vi have biler i stedet for? They spin me right around, baby, right around. If you go around, just about time. Okay, nu siger jeg lige det her til min fætter. Jeg siger lige det her til min fætter, ikke om? Og jeg siger lige det her til dig, Nico. Og jeg siger det også lige til chat. Hvis videoen bare stopper ud af det blå, så er det fordi, jeg skal spise. Eller, ja, det går an på, hvem der kommer ind. Fordi ellers trykker jeg på stop-knappen. Hvis nogen bare går ind i min dør. Okay. Nico, vi skal begynde at fjolle lidt rundt. Mød mig op ved huset. Mød mig op ved huset. Oh. Nå ja, mig og Nico, vi er blevet bandet fra et hus, fordi at vi er blevet ved med at sådan... Ja, hun kørte os over, så vi følte efter hende. Nico, min gate er åben. Har du en bil? Nå, jeg har ikke en bil. Okay, det sjoveste, det kan godt være, at faktisk den her video, den måske bliver demonetized. Måske, når jeg finder den her pistol frem. Det kan faktisk godt være. Det er fordi, jeg gerne vil vise den det der med, at det ligner, man skyder en flue. Nico, hjælp mig lige. Jeg prøver lige at skyde den her flue heroppe. Den sidder på loftet. Og derop! Fuck, jeg missede. Ej, jeg freaking missede. Håber ikke, YouTube hørte det her. Altså, jeg føler lidt net død. Okay, prøv at stoppe med at skyde. Jeg prøver at stoppe med at skyde. Den sidder der sgu stadigvæk. Nej, nu fløj den væk. Nå, den er fløj tilbage. Kom der! Ja, bro, jeg giver op. Jeg gider ikke. Jeg går i seng. Jeg skal lige have min hjelm med. Nej! Det var tæt på, at du skød mig. Hvorfor bliver jeg ved med at gå ind i house? Det er ikke det, jeg skal ind her. Så der, og så der. Og så der. Og så bruger man... Og vi kan se, at mig og min fætter, vi er tvillinger. Fordi vi ligner meget. Vi er tvillinger. Ikke med hudfarven. Nej, det er fordi, du har været ude i solen længere tid, end jeg har. Nej, du ligger bare herinde i sengen. Ja, det er rigtigt. Og når jeg kører motorcykel, så er det eneste, man kan se, det er mine arme, og de bliver ikke sådan
særlig meget. Ja. Nu sidder jeg på toilettet. Bro, prøv at komme ind på toilettet. Altså ind på mit værelse, Hvorfor sidder jeg halvt nede i toilettet? Jeg kan ikke komme ind, for du har lukket døren. Kan du ikke? Kan du ikke? Jeg kan bare se hende. Okay, bro. Kom ind. Kom her. Jeg tænker lige, jeg går på toilet. Prøv at se her, det her. Jeg sidder videre lige et halvt nede i toilettet. Besked lige. Hvor ved jeg kan låse derinde? Hvorfor fanden jeg låste mig selv ud? Nå. Bro, man kan sprint. Ja, hold shift inde. Vi skal se film. Vi har ikke set film endnu. Pittsburgh. Cleveland. Hallo chat. Skriv lige. Vent, 2 sek. Er Cleveland overhovedet et rigtigt land? Eller by, sorry. Ain't no way, bro. Cleveland er rent faktisk en rigtig by. Det vidste jeg ikke engang. Cooking with Gordon Bloxey. Oh, what the... Okay, det er de eneste... Oh my god, kæft, hvor er det kedeligt, mand. Skal jeg bestille en pizza, bror, mand? Ja. Okay. Nu ringer jeg lige så. Hallo? Ja. Ja, hallo? Han lagde på pizza, mand. Jeg ringer. Ja, hallo? Jeg vil gerne bestille en pepperoni pizza. Okay, jeg tror, han nåede det. Nej, han fik ikke min adresse. Jeg bor på en eller anden random by. Hallo? Jeg bliver ved med at lægge på. Hallo, jeg bor på en eller anden random adresse. Sådan. Hallo? Jeg bor på en random adresse. Hallo? Ja, jeg vil gerne have 2 pepperoni. Nej, kun 1 pepperoni pizza. Vi er alt for små til at spise 2. Hej. Kan vi et pepperoni? Ja. 2 sek. Hvad? Okay, jeg bliver nødt til at ende videoen her, fordi jeg skal spise. Så det var sjovt, imens det var, så... Fortsæt god dag. Bye bye.